Velkommen. Emilie Uldal, vil du konfirmeres i den kristne tro? Ja. Forsager du djævlen, tror på Gud og Jesus Kristus? Ja. Du er nu konfirmeret. Karoline Thorsted, vil du konfirmeres i den kristne tro? Ja. Forsager du djævlen, tror på Gud og Jesus Kristus? Ja. Du er nu konfirmeret. Cecilie Blikfeldt, vil du konfirmeres i den kristne tro? Ja. Forsager du djævlen, tror på Gud og tror på Jesus Kristus? Ja. Du er nu konfirmeret. Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlen, hellig vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og frihed vores skyld, som også vi forlader vores synder. Amen. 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 Jeg tager ikke med, vel? Hvad sker der i dag hos Jesu legeme og Jesu blod? Jesu legeme, Jesu blod. Jesu legeme og Jesus blod.